Må jeg se dit træk? Ja. Nej, så der er også en magnet på. Hvor er det smart. Hvor er det god, skat. Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. Vi er lige på vej hjem til min mor og Thomas. Pigerne har sovet hos os i 2 dage, som I har kunne se på de forrige videoer. Og nu skal vi egentlig bare lige hjem og hygge hosten. Og så skal vi lige sige farvel, for de rejste på ferie 10 dage i morgen. Og vi skal så have Carla. 10 dage rejser I skal, det er også næsten 2 uger. Og vi skal så have hundene Carla og Milla med hjem, når vi tager hjem. Men nu skal vi i hvert fald lige hjem og hygge hos dem og lige sige god ferie. Og vi skal ses. Ja, I er så heldige. Hvad var det, du skulle fortælle mor, Malle? De der æderkopper. Har I æderkopper? Mhm. Det var den var sådan her. Ej. Og så var der sådan noget. Altså hjemme hos Nadia? Ja, vi rykkede en af havestolen ud. Og så var det, der var de på vejret. Ej, det var ubehageligt. Ej, hvordan siger så din andre? Har du dårlig mave, Sofia? Ej, jeg tror, jeg skulle gå på toilettet, skat. Var det den mad, jeg spiste, eller hvad? Ja. Der lugter altså lidt. Nej, hvad er det? Hvor er det med sine? Har du fået mig i scenen? Har du fået noget mad? De fik en brudemaskine, og det sjove var, at det var noget, jeg havde set i Netto i går. Og det sjove var faktisk, at de gik og lavede sjov, uden de vidste, at de ville få den der i dag. Der gik de og lavede sjov i går med telefonen og lavede brudelyde. Men jeg har faktisk også fået en anden ting. Har I vist det? Jeg så i din video i morges. Der var sådan en forskellige farver og en kæmpe ballon. Ja. Vi har fulgt med på jeres YouTube. Nå, det var sæt. Det er godt, jeg hygge. Ja, tusind tak, Nadia, fordi du vil have børnene et par dage her, så vi lige kunne lade lidt op. Ja, det var så lidt. Det har været mega hyggeligt. Åh, dejligt. Ej, må jeg se, skat. Ej, Nadia, I forkaler dem jo. Tusind tak. Og jeg har fået en lille op. Ja, men jeg så det godt på videoen. Så? Ja, vi ser da alle Nadias videoer. Se, hej. Når du savner mor? Mina derhjemme. Har du set? Og Nadia, er det gået godt, Nadia? Ja, det er faktisk gået virkelig, virkelig godt. Åh, hvor godt. Men Sofia, hun har slået fod. Hun slået fod? Åh, nej. Det føles som, at jeg havde forstået det. Åh, nej. Jamen, jeg siger, i går, Sofia, jeg vil sige, jeg fik et chok i går, fordi både Sofia og Holly, de stødte åbenbart sammen ude på trampolinen. Nå, det var da ikke og de havde åbenbart landt på hinandens fødder. Så de lå bare begge to og græd ud på trampolinen, og jeg troede seriøst, de havde brækket benene eller et eller andet. Oh. Jeg blev så forskrækket, men de havde bare hoppet ind på hinandens fødder. Ja. Nå, men Sofia har jo faktisk en gang før forstået foden, hvor vi faktisk var det også på trampolinen? Ja. Og det er faktisk rigtig farligt, de der trampoliner. Ja. Vi var faktisk på Køge sygehus. Vi har faktisk lavet en video, hvor vi tager på Køge sygehus med Sofia. Hun sad i en klapvogn, selvom hun er 5-6 år. Ja, jeg kan godt huske det. Kan du huske, at du græd? Vi var bange for, at den var brækket. Det var den ikke. Det var forfærdeligt. Jeg skulle vente i 10 dage! Ja, du lå ned i hvert fald nogle dage, det var jo svært for Sofia at ligge stille, ikke? Jo. Det var svært, for det der æven, det gjorde ondt. Ja. Ja, det er rigtigt, du havde sådan et støttebind på. Ja, det er rigtigt. Du støttebind op fra sygeplejersken. Ja, og så fik jeg en bamse. Ja, sygeplejersken kan jeg have en bamse. Jeg fik en smil, og jeg det godt. Tak, Holly. Er du mormors største fan? Sådan der. Hej, Holly. Og ved du hvad, Holly? Jeg er også største fan af Holly Book. Hej, I driller mig. Træk op i blusen, skal jeg. Nå, undskyld. Ej, er brysterne ved at falde ud? Ej. Det er godt. Må jeg se dit træk? Ja. Det er også bare sådan, at vi har sagt, at vi bare kan lide, hvis kommer mand, og så ser jeg her. Nej, så der er også en magnet på. Hvor er det smart. Hvor er det god, skat. Hej, Pia. Hvad laver I? Hygger I? Ja. Ej, hvor godt. Ej, jeg er ved at
få lavet et nyt tag. Ja. Det er derfor, der er noget stilas her. Ja. Hvad spiller I? Roblox. I elsker Roblox. Og det er baby og voksen. Jeg er voksen, og mig er baby. Er det rigtigt? Og der kommer nu. Ja, ja. I er så søde, for I elsker bare at spille Roblox. Den kan både bære en baby her og på skulderen. Kan Robloxen det? Nej, babyen tager på moren. Babyen kan sidde på hovedet, og så kan den holde to. Er det rigtigt? Ja. Så du bitte sidder her i min arme, og Mette sidder her. Ja, og man kan holde to babyer, og så have en på hovedet. Ja, og så... Er det rigtigt? Ja, det holder tre babyer med en barnevogn, og sådan her, og... Ej, prøv at se, hvor mange... Jeg kan holde to babyer. Ej, hvor er det god, skat. Og så tager jeg med i side. Hvor er I bare... I er virkelig gode til det spil. Laver I perleplæren færdig, skat? Nej. Hvad siger du, Sofie? Jeg sagde ikke. Og så kan jeg lige stryge den bagefter, inden vi skal hjem, ikke også? Ja. Hvad er det, du har i hånden, Sofie? Nogen. Er det en tryllestav? Ja. Er det ikke noget med, at du faktisk har fået den i London, i det der Harry Potter studio? Jo. Og jeg står også den der tryllestav med. Man kan få mange flere tryllestav. Ja, man kan faktisk vælge mellem ret mange slags, kan man ikke? Ja, eller kan man ikke? Der er næsten over en million. Seriøst? Det lyder faktisk ret vildt. Ja. Og man kan næsten ikke beskrive sig. Er det rigtigt? Men der står navnene, hvad for nogen man kan. Hvad er det der for en så? Harry Potters. Er det Harry Potters? Ja, og Mae er Pines. Hermione? Ja, og der er ingen, der får Wands. Der var ikke nogen, der fik Wands? Ja, der er Wands. Skal du skat? Nå, hvor dejligt. Det er ham, der er blevet, som der fik frø ud af munden. Nå, jeg er ikke Harry Potter, det er rigtigt. Far, du behøver ikke så meget. Nå, jeg er i hvert fald klar med at stryge hjernet herude i køkkenet hos mormor, når den er færdig, skal det ikke? Jeg er færdig med en hel masse derovre. Så kan du bare komme ud med nogle af dem, hvis jeg skal stryge dem, skal jeg? Ja, jeg kan. Ja, jeg skal stryge den her på Sofia. Prøv at se, hvor flot den er. Åh, hvor flot. Virkelig flot. Er det et brudepar? Jeg tror da, det er brudepar inde i hjertet, Nadia. Det kan det godt være. Jeg tror simpelthen, at det er brudepar. Jeg tænker, at Sofia har lavet den. Så har jeg fået lavet den her, Sofia, så den synes jeg faktisk blev ret god. Og så vil jeg lige stryge det her. Det er også Sofias, ikke Holly? Ja. Okay, men du kommer bare med din, og den er færdig, skat. Min er en sommerfugl. Er din en sommerfugl? Ja. Så kom Holly med sin. Hvor er den bare flot. Så den vil jeg også lige få strået. Så fik jeg strået de her til pigerne. Den her har Holly lavet, og den her har Sofia lavet. Så må jeg lige gå ind med dem til pigerne. Nu skal jeg sige farvel til min søde mor, for de rejser til England. Ha' en rigtig god ferie. Jo, tak. Nu er de. Elsker dig. Og jeg skal nok passe rigtig godt på din hund. Åh, det er jo godt. Vi ses snart igen om 10 dage. 11 dage. 10 dage? Ja. Og tak for besøget i dag. Det var så hyggeligt. Og tak fordi I så med. Ja, tak fordi I så med.